Udregning af ligevægtstilstanden af hydrogenjodid ved 425,4 grader. Når der skal opnås ligevægt, skal reaktionens hastighed være lige stor begge veje. Når H2 og I2 er lig med 0,00183 mol og 0,00313 mol, vil der være 0,01767 mol. På dette punkt vil reaktionerne mellem reaktanter og produkter være lige store. Herved kan ligevægtskonstanten udregnes til at være 54,4. Det er et enhedsløst og homogent tal, da alle stoffer er i gasform og alle stoffer er molære. Nu skal vi se, hvad der sker, når man laver en forskydning. Altså der tilsættes yderligere masse på enten reaktanterne eller produkternes side. I det her tilfælde tilfører vi yderligere reaktant, altså H2. Hvis vi kigger på skemaet her, kan vi se, at der er blevet tilført 0,006 mol H2, og derved er der en forskydning. Selvom vi ikke udnytter harpuner, kan vi se, at der ikke er ligevægt i den, så er der åbenlyst ikke efter en forskydning. Derimod er der ikke forskydning, vi skal udregne, men koncentrationerne efter forskydningen. Så når den har indstillet sig igen til ligevægt, kan vi begynde at udregne KC, som er lige her. Yes. Hvis vi kigger på, hvad vi har her, så kan vi se, at vi har fået en fat i en andengradsligning. Efter andengradsligningen er blevet udregnet, vil vi få to separate x-værdier. x1, som er med rød, kan vi se er den inkorrekte, da dens værdi er for høj, og vil ende med at gøre vores diodid og dihydrogen negative. Det kan man så ikke, så det er åbenlyst vores x2-værdi, vi skal bruge. Det vi så gør er, når vi har vores formel heroppe, så indsætter vi vores nyfundne x-værdier ind i vores formel, og så får vi her tre nye værdier. Så det kan gøres som vist her. Vi ved, at vi skal trække vores nyfundne x-værdi fra vores tidligere koncentrationer af reaktanterne og addere hernede den dobbelte x-værdi til produktet. Herved får vi vores nye koncentrationer, efter der er lavet en forskydning ved reaktanterne. Nu vil Peter snakke. Super. Jeg skal snakke om en situation, som vi ser, når vi oplever to eller flere gasser, eller en blanding af to eller flere gasser i en beholder. For denne situation, der gælder Daltons lov, der lyder således, at en gasblandingstryk er lige med summen af partialtrykkene. For at udlede denne lov, så skal vi kigge på eksemplet, vi ser her, eller kigge på de udregnede, der er her. Og vi beskuer først idealgasligningen, der er her, hvor P er trykket, V er volumen, er gaskonstanten, T er det absolute tryk af gassen, og N er den totale stofmængde af blandingen af gasserne. Og hvis vi tager eksempel i gasformen af H2O, så ser vi, at N må være lige med stofmængden af O, altså oxygen, plus stofmængden af H2, altså dihydrogen. Derved kan vi så skrive op, der står her. Det er bare en omskrivning af idealgasloven, og der ser vi, at der har vi medregnet de forskellige stofmængder af O og H. Og vi kan derved også skrive det op i to brøker, sådan som det ses her, hvor vi kan have dem separeret, de to stofmængder. Derved får vi, at vi kan udregne trykket af de separate gasser i den her blanding. Her ser vi så trykket for oxygengassen, og her for hydrogengassen. Og disse to brøker, det angiver partialtrykket af hver gas. Det vil sige, det tryk, som den enkelte gas har. Og derved kan vi lave en addering til Daltons lov, og det er, at vi kan sige, at de gasser, der er i sådan en blanding, åbenbart har et tryk, der er fuldstændig upåvirket af de andre gasser i blandingen. Løs opgave 14, og den er således: en beholder med volumen på 10,0 liter indeholder 1,43 gram dihydrogen, 5,72 gram dinitrogen og 20,2 gram CO2. Og gasblandingens temperatur er 20 grader Celsius. Og delopgave 1 er, at jeg skal beregne de tre stoffers stofmængder
og aktuelle stofmængdekoncentrationer og stofmængdebrøker. Så jeg starter med at beregne stofmængderne, og de beregnes ved formlen N er lig M over MV, hvor N er stofmængden, M er massen, og MV selvfølgelig er molekylvægten. Og stofmængderne findes således ved selvfølgelig at sætte de relevante data ind i formlen. Og du kan selv se på tallene, fordi jeg gider ikke lige læse dem op. Okay, og så finder jeg så koncentrationen for de forskellige stoffer, og den findes ved formlen C er lige N over V, hvor C er koncentrationen, N selvfølgelig er stofmængden, og V er volumen. Og her så findes stofmængdekoncentrationen, så findes stofkoncentrationen, og du kan selv læse dem igen, og de er så i molær her. Og her så skal jeg så beregne vores stofmængdebrøker, og formlen for disse er x af stoffet A er lig n af stoffet over n total, hvor x er vores stofmængdebrøk, n selvfølgelig igen er stofmængden af det relevante stof, og så n total er den totale stofmængde. Og her så findes så vores n total for denne gasblanding, og det gør selvfølgelig ved at man summerer alle de forskellige stoffers stofmængder. Herefter så kan vores stofmængdebrøker findes, og igen du kan selv læse tallene. Så går vi til delopgave B, hvor det er, at jeg beregner totaltrykket og de tre stoffers partikeltryk. Først så beregner jeg partikeltrykket for de forskellige gasser, og det gøres ved formlen P af A er lig koncentrationen af A gange med gaskonstanten gange med den absolute temperatur. Og det er P af A, det er selvfølgelig trykket for det relevante partikeltryk for et stof, og resten har jeg lige sagt. Og så finder jeg så partikeltrykket for de forskellige gasser, hvor jeg så definerer vores gaskonstant og temperatur, da disse er konstante. Så beregner jeg så de forskellige partikeltryk, og der kan vi igen selv læse tallene. Herefter så finder jeg så totaltrykket, og det gøres ved formlen P er lig P af A plus P af B osv. Det vil sige, at det totale tryk det er lig summen af alle partikeltrykkene. Og herefter så kan vores totaltryk så beregnes ved at lægge alle vores partikeltryk sammen, og det giver så at det totale tryk bliver 22.814 pascal.